De var der alle sammen. Ludvig, Kenny, Cobra, Larsen og Ibrahim, da Vestegnens Rideklub holdt hesteshow i søndags. I dag holder vi et show. Det er et fastelavnsshow, som er blevet sat i værk af Lis Christiansson, som i øvrigt har lagt musik og en masse af kræfter i Hernings store hingsteshows, som har kørt i årevis. Her har vi lavet en mini-Herning i dag, og det har været en helt fantastisk oplevelse, som tror jeg ikke bare mig, men andre også stod med en stor klump i halsen. Showet indeholder en pas de quatre, og det vil sige, det er fire heste, som rider synkront. Det indeholder en opvisning af nogle af rideklubbens aller yngste ryttere, det vil sige medlemmer mellem 6 og 10 år. I er til rideshow her på Vestegnens Rideklub, og I er klædt ud? Jeg er klædt ud som skride. Som skride? Det er sådan noget hyggeligt noget? Nej. Tager du sådan det der ned foran ansigtet og sådan noget? Ja. Må jeg se? Ja. Ach, det ser lidt uhyggeligt ud. Ja, så må du godt tage det op igen. Og hvad er du klædt ud som? Jeg er klædt ud som djævel. Som djævel? Hvad gør en djævel? Går rundt og stikker folk. Med træt. Har I været inde og optræde? Nej. Ingen af jer? Nej. Rider I på heste? Ja, vi går til ridning hver onsdag. Rider du så på en bestemt hest? Jeg rider på en, der hedder Columbo. Er det en stor eller en lille? En pony. Er det sjovt at ride? Ja, det er det. Hvad rider du på? Jeg rider på en, der hedder Kalula. Hvad hedder den? Kalula. Det er også sådan en pony eller en stor en? Det er en stor en. Hvor mange år har I gået til ridning? Jeg har gået til 2,5. 2,5. Og det indeholder en kørsel fra en Thea Giversen, som blandt andet er kendt for kørsel på meget, meget højt niveau, har deltaget i DM. I dag kører Thea med to unge hollandske vandringsheste for 6 år. Så fik vi jo mulighed for at køre rundt med vores donatør fra Nordea-fonden, en Kim Rasmussen, som op og overrakte en check på 32.000 kroner, og som vi har brugt til at få ny ridehusbund i vores lille ridehus. Vi har givet dem 23.000 kroner til en ny bund i deres lille ridehus, som de har søgt om her i efteråret, da den gamle jo var slidt helt ned til sokkeholderne, var jeg lige ved at sige. Det kan man vel ikke sige her, men i hvert fald var den ikke brugbar mere. Og så søgte de også om et beløb på 23.000 kroner, og det har vi bevilget dem, og det har været her overrækt til dem i dag. Showet har så også indeholdt en springkvadrille for både hest og pony. Der har været rideskolekvadrille med både rideskoleheste og ponyer. Og til allersidst showet store clue var Lindy, som var omringet af 20 paraplyer, og det er meget usædvanligt at se en hest, som ikke er bange for paraplyer.
flot show.